Så jeg er lige ved at uploade, så jeg brokker mig over, hvor lidt der er de der pålægspakker. Må du ikke få at være vred på min gamle mor? Jeg prøver bare at forklare, at der er næsten ikke noget pålæg mere. Så hun har simpelthen gået ned og handlet og købt noget mere. Så det skulle hun jo ikke have gjort, så det er min egen. Så altså, jeg kan ikke, når mangler pålæg, men der er ikke noget at komme med 80 gram pølse. Der er kun pålæg der til 2 dage eller sådan. Så der er mest, der er kun luft. Der er 100 gram pølse, sådan, ikke? Så gamle mor, der er også kun 200 gram. Nu har jeg jo Mads. Der er 200 gram i sådan en her. Jeg kan altså ikke blive mæt af sådan en. Jeg skal have 2 af sådan nogle her, hvis jeg skal blive mæt. Så man kunne så være nede og handle igen. Så det skal hun jo ikke, men hun er jo min mor og sådan. Nå, der er 19 kroner steg her. Og det synes jeg, vi skal lave i aften. Laver vi det her steg. Med ris og brun sovs. Så jeg tror, det er noget, der skal laves i dag. Så lad os lige se, hvad der er for noget. Og så noget mere hamburger. Det blev vi nok nødt til at brun sovs. Og remoulade, som jeg ikke bruger. Fordi der er 35 gram fedt i. Så ved du, det må jeg så holde. Det skal jeg altså ikke have. Fordi det har jeg, dem smider jeg altså ud igen. Fordi jeg et eller andet bliver nødt til at, holde fast i et eller andet. Jeg bruger ikke remoulade, jeg bruger ikke og smør. Jo, det gør jeg, må da være med os. Jeg kan ikke, min vægt går op i forvejen. Jeg kan ikke begynde også at spise smør og remoulade i munden. Nu er jeg helt forvirret, nu er jeg lige smidt ind. Jeg har ikke lyst til det her. Jeg vil gå det færdigt, og så vil jeg tilbage i min seng. Så det skal vi lige lave i dag også. Ris og brun sovs. Nej, det er så andet sovs. Så jeg ved ikke, om jeg kan lide det. Så men det gør vi så. Anden sovs og ris. Laver bare hele det der glas. Og nu er det her, jeg skal med nu. Nej, jeg er simpelthen så træt i dag. Jeg tider ikke alt det her i dag. Så pakke. Jeg tager simpelthen, fordi jeg står og laver så mange bevægelser. Snak og så. Jeg vil bare tilbage til mit sæde og lidt. Så det skal også fyldes ned. Så. Så det er jo pænt nok, at min gamle mor gider at gøre det her. Det er jo det eneste. Mens jeg har det, gider at gøre sådan nogle ting. På mig der. Jeg har ikke en eller anden veninde eller noget andet, der kommer lige hen. Der er en ekskæreste eller sådan noget. Jeg har ikke en anden gammel ekskæreste, der synes det er synd, da jeg sidder alene hjemme altid. Og vi kommer og kigger forbi en gang med den, og vi skal højre så. Det er en gammel ven eller så. Så for det afgør altså ikke det her mere nu. Så det er hele tiden, jeg skal stå og lave alle mulige bevægelser her. Jeg skal stå og lave alle mulige bevægelser hele tiden. Jeg bliver skrub forvirret af det her. Så der er ikke meningen, at jeg skulle lave varm mad i dag. Så gør vi så.
i dag. Jeg skal stå sådan her hele tiden. Jeg er mega søvndrukken. Jeg står hele tiden sådan her. Det er ting, jeg skal stå og gøre hele tiden. Nu skal jeg så klikke 100 gange. Nu skal klikke 50 gange hver video og sådan noget. Så jeg sidder også og laver noget helt andet, når jeg er ved at lave noget andet. Nu er jeg ved at kigge noget igennem her. Jeg er også ved at uploade. Så jeg vil tilbage i min seng.